Altså selvfølgelig er det rigtig, rigtig træls at have smerter, men der er noget interessant i, hvordan at det at faktisk frygte at have smerter, er noget af det, der gør smerteoplevelsen markant værre. Og desto mere vi frygter at have smerter, desto mere opmærksom bliver vi selvfølgelig også på, om vi oplever smerter. Og det er et problem, fordi at vi gennem vores træning af vores opmærksomhed faktisk også bliver i stand til at mærke smerter tydeligere, og på den måde ligesom ender med at spænde ben for os selv i forhold til faktisk at mærke smerterne tydeligere og mærke en højere intensitet af smerte ved den samme belastning, som ellers gør sig gældende. Og det er jo en af grundene til, at det er så vigtigt at have en ordentlig genoptræning, fordi det er med til ligesom at lære en at vende tilbage til at belaste områder, sørge for at genvinde noget selvtillid og faktisk stole på, at kroppen kan tåle at blive belastet, selvom man har smerter, og de ikke nødvendigvis